Undersøgelse af Euler-linjen. For at undersøge Euler-linjen, så laver vi en vilkårlig trekant. Hertil bruger vi værktøjet på et polygon, så vi senere går ind og ændrer til. Sådan. Euler-linjen, den dannes ud fra forskellige skæringspunkter, og de her skæringspunkter, de er dannet ud fra trekantens højde, trekantens midtnormaler og trekantens medianer. Det første skæringspunkt, vi vil finde, det er ud fra trekantens højde, og hertil der bruger vi vores værktøj, der hedder en vinkelret linje, i og med højde dannes ud fra en trekants vinkel, og så gå ned og er vinkelret på den modsatte side. Sådan der. Det gør vi lige godt sammen. Vi ser så, at de tre højder, de skærer hinanden i et punkt. Det vil vi gerne have frem. Sådan der. Her er punkt D. Det går vi lige ind og skifter farve, så vi netop er sikkert. Vi ved, hvilke punkter lige præcis er højdernes skæringspunkt. Godt så. Så går vi hen og fjerner vores højdelinje, så det ikke forstyrrer os, når vi skal arbejde med midtnormalen. Til midtnormalen går vi op bare og trykker værktøjet midtnormal, og så trykker vi på en side. En midtnormal, det er en linje, som er vinkelret på en side, og som derudover stikker siden i to lige store stykker. Sådan der. Igen læringspunktet her. E, som også får ændret sin farve. Grøn farve. Vi gør det så ikke, kan jeg se. Så vi prøver igen. Sådan der. Inden vi fjerner vores midtnormalslinje, så vil vi gerne lige have fundet skæringspunktet mellem henholdsvis en midtnormal og den side. Det skal vi bruge lige om lidt, når vi skal arbejde med medianen. Sådan der. Godt. Nu kan vi fjerne linjerne. Medianen, det er en linje, som går igennem midtpunktet fra en side og den modsatte sides midtpunkt. Der har vi brugt værktøjet en linje, der går gennem to punkter. Sådan der. Skæringspunktet. Medianen. Og farveskift. En lys blå. Godt så. Så kan vi fjerne de her medianslinjer. Sådan der. Og vores tre hjælpepunkter. Sådan der. Vores Euler-linje kan vi nu danne en linje går gennem skæringspunkter. Sådan der. Og i og med at have lavet trekanten i polygon, vi har formet som en trekant, så kan vi ændre den. Vi kan fx lave den til en retvinklet trekant. Og så ser vi, at røde skæringspunkt, som er højdernes skæringspunkt, det ligger i vores vinkel, som er 90 grader. Og vores midtnormalers skæringspunkt, grønne her, det ligger langs hypotenusen. Vi kan prøve at lave en ligebenet trekant her. Og så ser vi, at vores linje, den går lodret ned gennem vinkel C, og derimod går ned og deler siden AB i to lige store stykker. Det vil sige, at denne her linje, den vil både være en højde for siden AB, og det vil også være en midtnormal for AB, og det vil også være en median for AB, og igen, så vil den også være en vinkelhalveringslinje for vinkel C. Prøver vi at lave en ligesidet, det er lidt svært herinde, end at der ikke er nogen punkter, den lige kan fange. Men så skulle man gerne kunne se, at de tre skæringspunkter, højdernes skæringspunkt
midtnormalernes skæringspunkt og medianernes skæringspunkt, at de ligger oven i hinanden. Ja, det er nok lige det bedste, jeg kan komme frem til her. Vi kan også få vores punkter her til at ligge uden for trekanten. Det kan vi gøre ved at lave en her et eller andet en meget spids trekant. Så vil vi have punkterne ude for trekanten. Vi kan også lave en stum trekant. Igen, så får vi 2 punkter ud. Og det ses jo så, at de 2 punkter, der hele tiden hvad skal man sige, uden for trekanten, når det er det røde højdernes punkt og det grønne midtnormalernes punkt. Det vil sige igen, at medianernes punkt, den vil hele tiden være inde i trekanten. Ja. Det tror jeg var lige det, jeg ville vise om øjeblikkslinjen.